Kære Lise, først og fremmest vil jeg gerne ønske god morgen til den mest smukkeste og dejligste pige i verden. Jeg håber virkelig, du har sovet godt og drømt sødt, og jeg håber, dit drøm bliver efterfulgt af en dag fyldt med glæde, minder, sikkerhed og frihed. Jeg savner dig virkelig meget, og jeg elsker dig rigtig meget, Lise. Jeg håber virkelig, du har det godt, og at du er glad. Selvom du er et mørkt sted lige nu, fordi at du lader dig påvirke af nogle ting og forvirrer af kærlighed, så skal du bare vide, at du stadigvæk er lysglimtet i mit liv, der kan give mig glæde og hjælpe mig med at udvikle mig selv som person og leve dag for dag. Jeg er virkelig ked af, at du har skulle leve med en svag person, der har været så påvirket af sin manidepressive far. Men jeg er glad for, at du forstår mig, og at det ikke er det, der har ladt dig påvirke dig. Jeg vil dog stadigvæk gerne skaffe hjælp til mig selv, så jeg kan blive en bedre person. Jeg er virkelig også ked af, at jeg bliver sur og jaloux og bange og bekymret. Det er kun fordi, at jeg elsker dig så meget. Jeg er virkelig også glad for, at du forstår mig der. Jeg er bare ked af, at det har påvirket dig, fordi at du er så ung. Men jeg er sikker på, at den pause mellem os, den vil gøre dig stærkere, så vi kan blive nære venner igen i fremtiden. Netop fordi, at vi har sådan et tæt bånd og så mange minder sammen. Efter det, så kan jeg kun bede til, at du kan genfinde dine følelser for mig igen, når du ikke er forvirret med kærlighed mere. Jeg håber virkelig at høre fra dig snart igen, Lise. Jeg elsker dig.